Okay, det starter med, at der kommer noget CA2 plus fra det sarkoplasmatiske reticulum, som sætter sig på troponin. Og når det har sat sig på det her troponin, så er der den her tropomyosin-streng her. Den ændrer så struktur, hvorved at bindingsstederne for myosin, de så frigøres. Yes. Og så findes der sådan nogle af de her myosinhoveder, som så skal binde sig til aktinet. Og det gør den så på de her bindingssteder. Det gør den ved, at den starter sådan her, og så bliver den sådan, ved hjælp af noget ATP, så bliver den spændt op, sådan den sidder på aktinet. Og så bliver ATP'et, det bliver spaltet til ADP og en fosfatgruppe. Og så når det frigøres, så springer strengen tilbage. Sådan at den trækker i det her aktin, sådan at Z-grupperne de kommer tættere på hinanden igen. Og så op i 4'eren, så kan vi se, der kommer et ATP-molekyle tilbage til myosinhovedet sætter sig på, og det gør så, at den frigøres fra aktinet. Og så er den egentlig klar til at gentage den her proces. Og det kan man også se hernede, hvor vi har en strækmuskel, hvor der er at myosinhovederne de er længere fra aktingrupperne, så når de så spænder sig på, og når det her ADP og fosfatgruppe den frigør, så trækker den ind sådan, at det til sidst ender med sådan en kontraheret muskel her, hvor de sidder tæt på hinanden.